God formiddag her den her søndag her. Facebook har haft rimelig travlt med både at afbryde mine liveudsendelser og også at slette dem, så vi bliver jo censureret nu her. Men så må jeg jo tage liven igen omkring det, jeg lige har livet med ud til alle jer, der gerne vil følge med i, hvad der foregår på Grønland. I min live fortæller jeg, at jeg i dag har lavet en post ud i mit netværk omkring Darsimits rolle som KGB-agent, Manas, som han bliver kaldt ved kodenavn. Og den har jeg så spredt ud over det hele. Samtidig så vil jeg jo gerne afsløre, hvad jeg ved omkring grønlandske politikere og deres rolle i deres fortid som hashpusher i Grønland. Og det er jo dels Kim Kielsen som politiaspirant i Bamyut, der solgte hash, og Muti Egede som nuværende landstingsformand har solgt hash, og højst sandsynligt sammen med de øvrige andre politikere i Grønland, der også har solgt hash, har haft en eller anden bagmandsrolle ind i salg af hash i Grønland. Og der er det jo, at jeg ikke forstår, vores valgbarhedsnævn kan godkende sådan nogle personer ind og sidde i vores parlamentariske system i Landstinget på Grønland, Færøerne og i Danmark, når de har en tvivlsom baggrund. Og det er også de mennesker, som jeg siger nu skal ind og forme Grønlands kommende fremtid, hvis de vinder regeringsmagten i Grønland. Og jeg bliver jo ved med at tale for Grønlands selvstændighed, og at vi får et folkestyre i Grønland, og vi får ærlige politikere, vi kan stole på. Og at Naleraq med Hans Enoksen og Pelle Broberg og deres øvrige kandidater vinder jordskredssejren i Grønland, så vi kan få løsrevet Grønland hurtigst muligt. Så alle de lig i lasten, de lukker her. Og at vi så må forhandle uden fremtid om oprydningsarbejde og erstatninger og alle de her ting, der må følge i kølevandet på, at Grønland løsriver sig, fordi vi har nogle militære installationer i Grønland, som er giga forurenet. Vi har en brandbombe liggende i vandet mellem Canada og Grønland på 170 meter vand, 17 km sydvest for Thule, som plutonium forurener hele vores fødekæde. Vi har radioaktiv forurening inde på indlandsisen med Cape Century og en gigastor atomreaktor, der ligger der i isen med en smeltevandslomme inde i isen, hvor at kølevandet sprang læk i systemet, og så sprøjtede den sit kølevand ud, og den varme skabte en stor islomme, og i den lomme der ligger så alt det her radioaktive spildevand sammen med højst sandsynligt også kloak og alt muligt andet spild ud i den islomme, der er i indlandsisen. Og man mener, at den islomme er kun omkring 50 kilometer nu fra at nå ud i havet. Og når den havet, så bliver det en kæmpe Fukushima i de grønlandske og kanadiske farvande i Polarhavet. Og det her, det må stoppe. Det her, det må ryddes op for. Men i dag, så går vi jo i demonstration, støttedemonstration for Grønland og for Grønlands kommende løsrivelse og selvstændighed, og at Naleraq må få en jordskredssejr, som de ærlige politikere de er. Så mødes vi inde på Rådhuspladsen kl. 14 og går om Københavns Domhus ved Gammeltorv Nytorv
og lige har et arrangement der. Og så går vi til Storkespringvandet og videre til Amalienborg. Og ved Amalienborg, der vil vi danne den her store menneskering af de her personer, der nu er med. Den her spirituelle folkering, den er jo meget stærkere end folk umiddelbart regner med, fordi den har jo bragt os derhen, hvor vi er nu i Grønland med vores kommende løsrivelse, og har bragt mange af de her sandheder for dagen ud af skabene, og i åbenbarelse for os alle sammen. Og i menneskeringen, der vil vi sende vores tanker til de 4.500 kvinder, ramte kvinder, der ikke har kunne få børn og børnebørn og oldebørn. Vi vil tænke på ofrene for Thule-sagen i oprydningsarbejde, de mange døde, der heller ikke fik erstatning. Vi vil tænke på de mange grønlandske fanger, som også blev ramt og som døde under flystyrtet i Thule, hvor de hjalp med redningsaktionen, oprydningsarbejderne i Grønland, og om de store forureninger, der er ude i Grønland, og den globale attention, verden må have nu på Grønland, nu hvor vi har den bevågenhed ude i international presse, at vi må bede verdenssamfundet om at redde verden for nogle kommende globale forureninger, som kommer ud sådan her, om ikke vi globalt laver et samarbejde for en bedre verden. Så min opfordring er herfra: kom med ind på Rådhuspladsen i dag kl. 14, og jeg håber, at det vi gør i Grønland også må smitte af i Danmark på en fælles fane i Danmark, stå under med krav om folkestyre, reelt demokrati og nogle politikere, som kommer ind ved navnsnævnelse og ikke skal påvirke og ikke har skjult agenter og hemmelige aftaler og kan gemme sig bag ved politisk immunitet, og de skal stemme ud fra deres overbevisning, som er købt og betalt af nogle andre. Så jeg ønsker jer alle sammen en god søndag i det dejlige smukke vejr, og alt det bedste til valget i Grønland, og at vi vinder det med naller.